Hej, jeg hedder Peter Hindbo. Jeg er landmand. Lige nu der står vi på vores nye overdrev, som vi etablerede i 2019. Grunden til, at vi ikke længere dyrker marken landbrugsmæssigt, det er, at det er en vanskelig dyrkbar mark, og at jeg interesserer mig meget for natur. Og så også fordi, at vi havde den danske naturfond, som gerne ville gå ind og støtte projektet med at lave om til natur. Det, der er godt ved et overdrev, det er jo alle de blomsterarter, der kommer. Der er den mangfoldighed af vidt forskellige blomsterarter, som bibringer bier, sommerfugle, svirrefluer og i det hele taget insekter. Det, jeg har ud af at have sådan en areal, det er jo glæden. Det er jo glæden ved at komme ud. Jeg synes, det er en fornøjelse hver gang, jeg kommer ud der. Der er jo altid noget nyt. Og så ved jeg, at der sker så stor forandring hele tiden her. Fra at vi i 18 høstede den sidste hvedemark, hvor der ikke var anden hvede, til vi i dag står i et hav af landmænd, vil sige ukrudtsarter. Jeg vil jo sige overdrevsarter, som er rigtig gode for naturen. Og vi ved jo, at vi skal gøre mere for naturen. Den er i krise, så jeg glæder mig over rent mentalt, at jeg kan have sådan et areal her. Vi har ikke gjort anden reolpløje, hav en gang, og så har arealet passet sig selv siden da. Og fordi vi ikke pløjer jorden mere, så giver det også noget uforstyrret jord, hvor insekterne de kan lave deres gange og yngle i og rundt omkring, fordi der er bare jord rundt omkring også. Ja, det er jo vores private grund, men vi har jo lavet en aftale med den danske naturfond, som støtter projektet, og det er blevet tinglyst, at det er åbent for offentligheden, og at vi er tinglyst, at det skal være natur i al evighed. Nå, men fremtidsplanerne, det er jo, at nu kommer der vildheste, der skal græs på arealet og lave helårsafgræsning. De marker, vi stadigvæk dyrker, de bliver dyrket økologisk med plantebaserede fødevarer. Så det er sådan set de planer, vi har indtil videre. Men vi har hele tiden noget, der kører herop, så lurer mig, om ikke der kommer mere også senere.